den går sådan her. Den anden dag på mit internet vil jeg købe mig en meget billig flybillet. Tænk, for 18 kroner tur-retur per mand kunne man få en lavprisrejse helt til Grækenland. Kunne man få en lavprisrejse helt til Grækenland. I synger godt. Fordi familien ville ned til Solskinsvær, bestilte jeg en flybillet hos Ryanair. Fordi familien ville ned til Solskinsvær, bestilte jeg en flybillet til Ryanair. Ved det første klik fik jeg den besked, at det kostede 180 at få en kuffert med. Vi var 5 mand høj, og jeg tænkte straks, herregud, det er bare badetøjet, der skal pakkes. Herregud, det er bare badetøjet, der skal pakkes. Fordi min kone pakker tøj til alt slags svær, blev det 1800 ekstra ud til Ryanair. Fordi min kone pakker tøj til alt slags svær, blev det 1800 ekstra ud til Ryanair. Det bliver meget værre. Vil man op og flyve i det høje skyr, kan det ikke lade sig gøre uden check-in-gebyr. Og vil man lande igen, bør man vide, at det kan ikke lade sig gøre uden lufthavnskat. Det kan ikke lade sig gøre uden lufthavnskat. Så med gebyr på og med kort salær blev der 18.000 overført til Ryanair. Så med gebyr på og med kort salær blev der 18.000 overført til Ryanair. Det bliver meget værre. Og da dagen kom, og vi gjorde klar til den rejse, der havde kostet os vores stationcar. Og vi stod i Billund for at sige farvel, var der ingen billetter, dem skulle vi have printet selv. Var der ingen billetter, dem skulle vi have printet selv. Fordi vi røg i fælden hos Ryanair, blev det cykeltur til Ebeltoft i lortevejr. Fordi vi røg i fælden hos Ryanair, blev det cykeltur til Ebeltoft i lortevejr. Så siger de 18 kroner, pas på, lad være. Det er svindel, det er humbug, det er Ryanair.